Vi har fået os indlogeret på Union Lido og oplever for første gang, at det er decideret køligt på vores aftenstur til Jesolo. Så rammer vi også min fødselsdag, og her bliver jeg rigtig forkælet af Rete. Nu har vi haft 2 dage med supervejr, nu lover de simpelthen lige en ordentlig omgang regn nu her igen om et par timer. Og så bliver det ved, at det kommer til at blæse op til 14 sekundmeter, så vi kommer ikke engang til at kan sidde under markisen, så vi skal i gang med at pakke det hele ned. Men en ting, jeg er glad for, at jeg har husket i år, det er en lille ting, men nu har jeg købt simpelthen sådan en i Bauhaus. Det har jeg simpelthen glemt hvert år. Sådan en, som passer til italienske. Lige nummer større. Jeg ved sgu ikke, om det er en halv tomme eller 3/4 tomme. Det må nok være tættere på en 3/4 tomme. Men det fungerer. Så nu kan lige få hældt lidt vand på bilen. Nå, Rikke. Det er blevet efterår. Det var det, du sagde, da vi gik udenfor. Ja. I går lå vi under parasolen, fordi det var så varmt. Ja. Og i dag der fryser vi, selvom vi har jo en top på, langærmet skjorte, hvor i kopper jeg på, og alligevel så går jeg og fryser. Ja, jeg går og drømmer om en jakke. Der er jo faktisk, hvad er det herude nu, omkring en, jeg tror det er 16 grader, ikke? Og så kan man sige, at 16 grader er også fint, men jeg er jo lige kommet for den her varme, ikke? Og så er det sådan lidt fugtigt og så videre, ikke? Også, så blæser det. Nej, det blæser, ja. Så det er faktisk lidt koldt. I hvert fald den her ende. Ja, det er helt vildt. Det er ligesom en spøgelsesby. Men det er måske nu, vi kan gå og gøre nogle gode priser, hvis vi har noget. Det kan være, de er sultne. Men det bliver der jo ikke til, fordi at du er på karaoke-bar. Ja. Det skal man jo. Og det er første gang, vi er på karaoke-bar på turen. Det synes jeg er godt gået, jeg ikke har plaget der længere. Ja. Ja, temperaturen steg til 17 grader, faktisk. Altså, det blev 17 grader senere i aften. Ja. Altså, simpelthen, jo senere det bliver, så stiger temperaturen. Skal vi nok i jakken af senere? Ja, det er lidt... Prøv lige at se her. Der plejer at være folk overalt i gågaden her. Altså, her plejer der jo om sommeren jo at være fuldstændig. Så lukker de jo gaderne af her, ikke? Så man bare går her, det bliver en gågade. Ej, skal de ved at pakke sammen? Der er jo heller ikke flere kunder jo. Ej, men vi skal lige ned have den der fodboldtrøje til Buster. Ja. Kæft, mand. Tænk, så skal jeg gå og fryse her. Det er første gang, vi decideret fryser her om aftenen. Ja, det kan være, vi skal have sådan. Vi skal finde en vest. Go west. Ej, se lige her. Til Buster. Men så længe du ikke ser på Crocs. Eller hvad? Nej, det har vi jo købt til ham. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Nå, men de skal ikke sådan lige på badeferie, så er det måske lidt dumt. Godmorgen, og i dag er det Bo's fødselsdag, så han ligger oppe i sengen. Så nu vil jeg gå op og overraske med gaver til ham. Godmorgen, Bo, og tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have, skat. Hvordan føles det så? Ja, den var rigtig god. Hvad var det, vi lavede, Bo? Jamen, vi var da inde og synge karaoke. Jamen, det var vi da. Så allerede der har du fået en gave, jo. Ja, det var fantastisk. Så, men, og jeg må sige, at der var dernede på, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den ligger helt i starten af gaden, den der... Amalfi. Amalfi. Altså, hvis der skulle være nogen, der synes, det er fedt med karaoke, jeg tænker, jeg er den eneste. Men lyden er skidegod. Altså, gode mikrofoner og god lyd og det hele, så det er en fornøjelse. Ja, jeg har glæder til det. Nej da. Jo. Jeg har simpelthen taget gaver med hjemmefra. Ja. Ja, må jeg da nok sige. Ja, Bo. Så det er gavekort. Det er et gavekort til et nyt
Oh, det Det var bongen. Nå, så ved du, hvad det Så var. kan jeg lige se, hvor meget du har spenderet på mig. Jeg tror ikke, jeg så det. Jeg tror ikke, jeg så det. Det skal du sige. Hassa da. Nej. Det er jo en Tommy H. jo. Og det er fint. Og i forskellige farver. Ja, men det er ikke ens. Nej. Det er langærmet. Den er ny, den har jeg ikke lige set. Ja. Det er XL. Er de sådan... Ej. Er det sådan din måde til at fortælle mig? Nej, jeg... Så skat, du er blevet fed. Her får du lige en XL. Nej, det er altså en fejl, fordi jeg bad om at få en large. Nå. Altså, jeg ved godt, jeg har taget mig... Jeg ved godt, jeg har lagt mig lidt ud. Hvor irriterende. Ej, det er lige mig. Vi begynder, når jeg kommer hjem. Ja. Tusind tak, skat. Jamen, jeg har en mere. Har du flere gaver til mig? Ja. Jamen dog. Men det er den der ikke er pakket ind. Nå. Ja. Må jeg hellere lige fjerne bongen hernede. Nå, jeg kan ikke finde den der. Så det. Nej da. Jamen skatter. Det var jo lige... Det var ligesom... Hvad hedder det? Gertrud Sand. Hvordan kunne du da vide, at jeg ønsker mig sådan en? Du har ikke snakket om andre gode. Nej, jamen det er jo dejligt. Og det er sådan en, man bare kan køre med i forskellige længder, er det ikke det? Jo, altså ja. Det er interval, så der, du kan ikke undgå, at du skal skifte, sagde de inde i butikken. Den her op? Jamen det er fordi, at så kører den i intervaller, og så, jeg tænker, du kun skal bruge en af dem, faktisk. Og så sætter man den på, ja. Og så kan den køre i forskellige, så kan du bare stille på maskinen. Og så hvis du tænker, at jeg skal have, det skal være længere, eller det skal være kortere, så kan man tage en anden en på. Jamen det er sådan en, jeg har i forvejen. Nej. Er det ikke? Nej, fordi du kan stadigvæk sætte, så siger vi bare, nu siger jeg bare et eller andet. Så kører den ene fra 1 til 7, og den anden kører fra 7 til 10, og den anden kører fra... Nå, okay, altså det er fair nok. Fordi den, jeg har, det er sådan noget med enten 18 eller 12 eller noget. Altså, det er sådan lidt svært at få lavet sådan en fade, fordi at den ikke har de... Så det er da dejligt. Tusind tak. Ja, og så kan man også bruge den uden ledning og med ledning. Fedt, og jeg kan have den med i bad også. Ja, men hvor mange gør det? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig gjort det med, heller ikke den, jeg kører til styrehuset heroppe. Til Kødhatten. Så sidder vi jo på vej i bussen, som kører direkte fra Union til færgen på vej til Union. Ja, det er kun spion. Ja, så skal vi til sejle. Det er mange år siden, jeg har været i Union. Selvom vi har været nede mange gange, så er det ikke sådan øvet til så meget. Nå, det bliver spændende, men konceptet er meget godt, fordi vi har købt billet, som gælder til bussen, gælder til færgen, og gælder også det, at vi må tage det der busbåde inde i Vega til 30 euro per mand. Så det synes jeg, der er en god pris. Så er vi simpelthen kommet i færgekø. Jeg kan simpelthen ikke huske, at jeg sat op, men jeg tror sidst jeg var i Venedig, der kørte vi der til med min fars Fiat. Så det har godt nok været fandme mange år siden. Jeg tænker måske, det er 40 år siden. Og så har vi en ny kø her. Avanti. Jeg kan simpelthen komme i færgekø, men der er rush hour her. Hvor lang tid til færgen går? Ja, der er det 35 minutter. Ja. 35 herlige minutter herude på en kold bro. Og så har vi sådan en udsigt her sammen med de andre turister. Ja.
I næste afsnit, der benytter vi en overskyet dag til at besøge smukke Venedig. Og det er faktisk helt perfekt her i september måned.